den til for langt op. På førstepladsen er det Christina Gerber fra Rødebro Sportsrideklub med 166 point. Tillykke, Christina. På andenpladsen er det Katrine Hens fra Sønderskov Rideklub med 161 point. Tillykke, Christina. Og Katrine. På tredjepladsen har vi Celine Solberg fra Vojens Rideklub med 153 point. Tillykke. Og på fjerdepladsen har vi Vicky Bruder fra Rødebro Sportsrideklub med 152 point. Tillykke. Tak til Line med 0 fejl i tiden.